Hvis du er nybegynder, har meget lyse øjenbryn, eller bare vil gøre dit eyebrow game stærkere, så er den her video lavet lige til dig. Og her er så de ting, du skal bruge. Det første, det er permanent øjenbrynsfarve fra Reflectosil. De har mange forskellige farver at vælge imellem, så de kommer til at passe lige din hårfarve. Det næste, du skal bruge, det er oxidant. Og den her, den er fra samme mærke, altså Reflectosil. Hvis du ikke har en oxidant, så kan farven altså ikke virke, så det er ret vigtigt, at du køber dig sådan en. Det næste, du skal bruge, det er noget til at blande det hele op i. Jeg bruger bare et engangsglas, som kan smides ud bagefter. Og så skal du bruge nogle vatrundeller til at fjerne farven med. Og så er det også en god idé lige at have et par vatpinde i baghånden, hvis man nu rammer ved siden af. Så skal vi bruge en pincet til at rette vores bryn til med. Så skal vi have noget til at få farven på med. Jeg foretrækker personligt en eyelinerbørste, da den er meget præcis. Og så skal vi have noget makeup fjerner, og det er helt op til dig, hvad for en du vælger. Du tager bare den, du bedst kan lide. Og sidst men ikke mindst en saks. Det her, det er en neglesaks, men jeg bruger den så til at trimme mine øjenbryn. Det er den rigtig god til. Det første vi skal gøre, det er lige at fjerne håret fra vores ansigter, så vi ikke kommer til at farve det også. Og når det så er gjort, så skal vi se lidt nærmere på vores øjenbryn her. Det første vi skal gøre, det er nemlig at plukke dem. Jeg har ikke rigtig nogen bestemt teknik. Jeg ved bare, hvordan min øjenbrynsform den gerne skulle ende med at se ud, og så plukker jeg bare efter det. Hvis du er usikker på, hvordan formen den skal være, så er der masser af videoer om det på YouTube, som du bare kan søge på og få en masse information. Nu har vi så plukket vores øjenbryn, og det næste trin her, det er der faktisk mange, der glemmer, men det er at klippe dem. Her har vi så vores lille saks, og så har vi en øjenbrynsblyant her, hvor der er en børste på. Og børsten der, den skal jeg bruge, som I kan se her, til ligesom at børste min øjenbryn op, og så efter det, så går jeg ind med saksen og klipper de øjenbryns hår, som jeg kan se er for lange. Det er noget, man tit glemmer, at ens øjenbrynshår de faktisk også vokser. Men det gør de, så det er meget godt lige at klippe dem til en gang imellem. Så langt, så godt. Nu skal vi have fjernet eventuelle makeup rester i øjenbrynene, og til det der bruger vi en vatrundel og vores makeup fjerner. Som I snart kan se, så har jeg meget lyse øjenbryn, og det er derfor, det også er virkelig godt for mig, at jeg kan farve dem permanent, som jeg gør her i videoen. Det gør altså bare ens hverdag meget lettere, hvis man normalt tegner dem op. Så det vil jeg klart anbefale at prøve det her med at farve dem, fordi det er så let, og det hjælper dig så meget. Så har vi fået fjernet de sidste makeup rester, og nu kommer vi til den spændende del. Nu skal vi nemlig farve dem. Der følger sådan en manual med. Så kommer til selve tuben. Og så kommer der sådan en lille rørepen, som også er med. Og tuben her, der skal vi lige skrue op for låget. Så skal vi have cirka 1 centimeter ned i vores lille bæger her. Og til 1 centimeter, så skal vi bruge cirka 5 dråber af vores oxidant. Nu går vi så ind med børsten, og så skal vi blande det hele godt sammen. Nu skal det bare påføres til øjenbrynene, som du nu normalt ville tegne dine øjenbryn op. Selvfølgelig så kommer det til at se mere voldsomt ud, men selve formen, det skal være den samme, som du plejer at tegne dine øjenbryn op. Eller i hvert fald sådan, som du gerne vil have dem til at se ud. Så det skal bare påføres i et nogenlunde jævnt lag. Og selvfølgelig kan man ikke undgå at ramme ved siden af, så det er derfor, at vi lige kan tage vores vatpind her, og så lige ret kanterne til, så at de får den helt rigtige form. Og så er det tid til at gå i gang på det andet øjenbryn. Det kan være en meget god idé, hvis du farver dine øjenbryn af flere gange. Så kan du bedre styre intensiteten af dine øjenbryn. Og du kan altså bedre sige, om de skal være lysere eller mørkere.
Så går vi lige igen ind med den her vatpind for lige at rette øjenbrynene til. Og så er det egentlig bare tid til at vente. Her der ventede jeg i cirka 5 minutter, og jeg fjerner så farven med lidt vand på en vatrondel. Og så kan I så se, om I synes, at øjenbrynene de skal have mere farve. Og det vælger jeg tit lige at gøre, og give dem et steder, hvor der er lidt huller. Det er der tit i den inderste og i den yderste del af øjenbrynet. Og nogle gange så vælger jeg også som her at farve det helt op igen. Men det afhænger meget af, hvad resultatet er. Det er meget vigtigt at huske at være meget grundig, når man fjerner farven fra sine øjenbryn. Ellers så vil de komme til at sidde og farve videre, og de vil altså blive ekstra mørke. Som I kan se igen, går jeg ind og farver et par ekstra dele, og ender med at farve det hele igen. Ja, det kan man lige komme til. Jeg ventede i cirka 2 minutter, og så tager jeg min farve af igen. Jeg synes selv, at jeg er ret tilfreds med det øjenbryn der, så det vælger jeg bare at levere. Igen, efter cirka 2 minutter tager jeg farven af, og så er jeg egentlig færdig med at farve mine øjenbryn. Man kunne sagtens lade dem være, som de er der, men jeg vælger lige at tegne dem lidt op. Til det, der plejer jeg at bruge min Naked palette, og så bruger jeg min øjenbrynsblyant. Den her, den er fra H&M, og den har reddet mig virkelig mange gange. Den hedder faktisk Blonde. De sælger den desværre ikke mere, men de har nogle andre, som jeg tror, man også godt kan bruge. Grunden til, at det lige præcis er den her, det er, at den faktisk er rød i det, og derfor så passer den til mine øjenbryn eller mit hår. Fordi det er rigtig svært at finde en farve, som passer så godt, som den der gør til rødhåret. Det sidste, jeg så kan bruge, det er sådan en eyebrow gel til at holde øjenbrynene i den rigtige retning. Nu skal vi så i gang med at tegne vores øjenbryn op, og det første jeg gør, det er lige at børste dem igen med børsten her, som sidder på den modsatte side. Og så begynder jeg ellers bare at tegne dem op. Jeg gør det med små hurtige strøg, så det næsten ligner hår. Det er i hvert fald det, som vi går efter, men det er ikke altid, at det lige lykkes. Men altså, det er et spørgsmål om øvelse. Som I kan se her, så er mine farvede øjenbryn ikke helt samme farve, som mit hår faktisk er. Men som sagt, så er det svært at finde en farve, som passer godt til mit hår. Men jeg går i hvert fald ind med min øjenbrynsblyant her, farver og prøver at gøre farven lidt mere ensartet. Og gøre øjenbrynet lidt mere fyldigt. Og nu til det næste øjenbryn. Igen børster jeg lige hårene op først, og så tegner jeg faktisk bunden først, fordi så synes jeg, det er lettere at se formen på det, som jeg viste jer der. Og igen tegner små hurtige strøg, så det ligner hår, og så egentlig bare prøver at få det til at se godt ud. Jeg synes, det gør øjenbrynet mere naturligt, hvis det ligesom fader ud herinde i midten. Det er et ret godt trick, som jeg benytter mig meget af. Nu skal vi så til at bruge vores Naked palette, eller bare en eller anden palette, som har en highlighter. Jeg påfører nemlig highlighteren lige under mit øjenbryn, for at få det til at løfte sig lidt op, og det gør lige det der ekstra for øjenbrynene. Det aller sidste trin, det er den her eyebrow gel. Den er faktisk også fra H&M, og den er super god. Normalt så er den faktisk klar, men fordi jeg har brugt den så meget, så er den blevet en lille bit smule rød i det. Men den påfører jeg bare for at få løftet min bryn lidt igen, og så få hårene til at stå i lige præcis den retning, som jeg ønsker. Og her ser I så det færdige resultat. Det har taget mig noget tid at komme frem til, hvordan de skal se ud og finde alle de forskellige produkter. Men gennem årene er jeg blevet ret tilfreds med mine øjenbryn, og de er endt, som I kan se dem her. Jeg håber, at den her video har været hjælpsom på nogen måde, og hvis I har nogle spørgsmål, så må I meget gerne skrive det nede i kommentarfeltet. Tak fordi I så med, og rigtig god fornøjelse.